Ole, din yndlingsspiller fra AGF, hvem er det? Det er Aarov Jensen. Og hvorfor blev det Aarov Jensen for dig? Ja, men det var en helt, faktisk en gammel historie. Min far har altid været, eller han var også AGF-fan, og han var fan af Aarov Jensen, så blev jeg det jo også. Og jeg begyndte at skrive sammen med ham, dengang jeg spillede Lilleput fodbold, og han var så venlig at svare tilbage mange gange. Også en gang, han var på landsholdet, hvor de skulle møde svenskerne. Der fik han desværre ikke autograferne, men ellers så har jeg fået AGF's autograf på for mange, mange år siden, og i det hele taget en kæmpe oplevelse. Og min første kamp, jeg så herude, der var 11 år, og der var han selvfølgelig med. Desværre tabte vi 3-0 til KB, men en stor oplevelse, det var at få lov at hilse på ham også. Han er en utrolig mand. Er der sådan et særligt sportsligt højdepunkt, du husker med ham? Nej, det er der egentlig ikke. Jeg synes, hver gang man så ham sammen med alle de andre AGF'er, der var det jo en fantastisk oplevelse.